har vi Kimberly. Hej Kimberly. Hej. Her har vi Patricia. Og her har vi København. Og så har vi Maria. Hvor er Maria henne? Der er Der har vi Maria og Patricia. Og her, se! Wow! Og der har vi rådspladstårnet. Og nu ringer Kimberlys mobiltelefon. Jeg sidder i luftballonerne. Ja, så gider jeg kraftigt med ikke tage min telefon. Kimberly, er du en sæk? Ja. Er du sej? Ja. Er du også en lyder? Ja. Og så spørger jeg dig om, Patricia. Er du en kælling? Ja. Er du en sæk? Ja. Er du en lyder? Ja. Okay. Jeg er sådan en bøsse. Maria, nu spørger jeg dig. Er du en kælling? Jeg tror nok, du skal rømme. Er du en lud? Og jeg tror, jeg også lidt skal rømme. Er du en sæk? Jeg tror, jeg skal også lidt skal rømme, ja. Og se, der er hende. Ja. Og det skal lige sige, at vi er i Tivoli. Vi er i Tivoli. Kan det komme her? Det var lige vagterne, der var med.